Nå, nu starter vi lige en runde her fra Dubai, eller hjemmefra, og så skal jeg ned på arbejde. Klokken er 10 om formiddagen, så kan I lige få en idé om, hvor meget sne der er faldet her. Nu skal jeg se, om jeg kan holde kameraet stille. Men som I kan se, så er der faldet en del sne her. Og som sagt, så er det heller ikke særlig lyst. Selvom klokken er 10 om formiddagen. Det bliver lidt lysere, men jeg har ikke tid til at filme der, fordi jeg skal på arbejde og til møde her. Men nu kører vi lige ned her. Op for Radiofjeldet hedder det. Og som I kan se, så ligger der også rigtig meget. Der er faldet meget sne her i weekenden, men det er selvfølgelig faldet over de sidste par måneder. Men det sidste stykke tid, den sidste weekend, er der faldet rigtig meget. Og det er jo guf for børn, der elsker at være ude og lege i det. Så der er stor mulighed for at lave snehuler og i det hele taget lave nogle fede springleje op for højderne af, hvor man kan lave saltoer. Ja, så kan man sige, det er en stor by. Det er vores Tele Greenland, Post, og ja, der ligger også nogle butikker derinde. Og det er også dem, der står for internet og telefoner og det hele. Så kører vi herop mod kører vi på den store vej, kalder man den. Det er vej ned, den vej vi går til arbejde, Birgit og jeg. Så ja, det er utroligt smukt, så må ikke vi kan forvente en hvid jul. Det tror jeg nok, vi kan. Og her så, ja, altså I tror nok ikke, der er lyskryds og sådan noget, men det er der altså også her i byen. Nu håber jeg ikke, at der kommer politi, fordi jeg må jo sådan set ikke bruge telefonen her. Hold da op, så fik jeg den gad gas. Det er Malene Land og Hjortetakken, man kan se om bagved her. Så kører vi ned her. Ned mod brandstationen og hvad der ellers er. Som I kan se her. Den brandstationen ligger herinde. Der bliver selvfølgelig ryddet konstant og hele tiden, fordi så de kan komme i sted, når det kræves. Ja. Så er vi faktisk på vej ned mod her. Der er 2 store tårne. De 2 tårne kalder vi dem bare populært. Ja, det her det er den gamle entreprenørdal. Der ligger en masse små firmaer. Tømmer og mekanikere og maler og alt muligt. Så er vi oppe ved Bruxelles, eller Sibisakuyaslop, hvor vi ligger. Og der kommer hundene jo. Det var godt, jeg ikke ramte dem. Så der er børnehjemmet i pyntet ind i jul. Og heldigvis har vi fået skovlet en del sne væk, så man kan komme ind i afdelingen nedunder. Ja, og her der ligger min båd. Der er også sne i 1,5 meter, 2 meters højde. Så det var lige en kort tur herfra.